Hej og velkommen til Foto TV. I dag er det udsendelse nummer 10. 10 fingre. Det var sidste gang, jeg gjorde det. Jeg gider ikke mere. Udsendelse nummer 10, som har overskriften Timelapse 101. Det har jeg valgt at kalde den, fordi vi i dag skal snakke om timelapse-videoer. Og 101, ja, det er fuldstændig basic information. Hvordan laver jeg en timelapse-video? Jeg går ikke ind i en masse omkring redigering af billederne, og hvordan du kan lave specialeffekter og den slags. Det her, det handler om helt basalt, hvordan optager jeg billeder, eller tager jeg billeder, der skal bruges til en timelapse-video, og hvordan får jeg dem lavet om til en egentlig video. Forleden dag var jeg ude og tage en række billeder til en timelapse-video, og der havde jeg selvfølgelig et kamera med og fortalte lidt om, hvad det var for noget, jeg gjorde. Så jeg synes, vi skal starte med at kigge på den video, jeg optog for 2 dage siden. Så den kommer her. Vi skriver næsten 1. april. Det er forår ifølge kalenderen. Nu er det så Danmark, så selvfølgelig er der hverken solskin eller vindstille eller hygge på terrassen. Nej, vi skal selvfølgelig have blæsevejr, vi skal have regnvejr, vi skal have snevejr, vi skal have haglvejr. Det er vi ligeglade med. Vi skal ud og tage nogle billeder. I dag, i den her udsendelse, vil jeg prøve at vise, hvordan jeg laver en timelapse-video. Det er ikke noget, jeg har lavet vildt meget af, men jeg synes, det er faktisk rigtig sjovt og fascinerende at lave timelapse-videoer. Og hvad er nu det for noget? Jamen det er, at du har sådan et langt tidsrum, som du så afspiller på så kort tid. Det vil sige, at du speeder tiden op, men du gør det ikke ved at have videofilmet det, og så øge hastigheden. Du tager en masse stillbilleder, som du så sætter sammen til en videofilm. Det jeg har tænkt mig at gøre, det er, og det her det kan du gøre med en blomst, der åbner sig hen over mange dage. Du kan gøre det med biler på en motorvej, eller når du selv er ude at køre og vise 500 km på 2 minutter. Du kan vise et byggeri, eller hvad det nu skal være. Jeg tager en rimelig klassisk ting. Jeg tager simpelthen skyerne, fordi himlen den er i og for sig pænt blå. Der er masser af hvide lamme skyer, og så er der vind. Det vil sige, det er helt perfekt til at lave den her timelapse med skyerne, der bevæger sig. Her er mine tal. Jeg skal ende ud med en video, der skal vare i 30 sekunder. Det er ikke lang tid, men det er rigeligt i den her slags. Derudover så vil jeg gerne sikre mig, at videoen den kommer til at blive afspillet og redigeret i 25 billeder per sekund. Det vil sige 25 billeder i sekundet. Så kan jeg så regne ud, hvor mange billeder skal jeg tage. Jamen det er jo rimelig nemt. Det er 30 gange med 25. Det giver 750. Sådan der. De 750 billeder, de skal jo så tages med et sekunds mellemrum. Det vil sige, at min optagelse vil tage 750 sekunder. Hvor mange minutter er det? Bare lige så vi ved, hvor lang tid vi skal stå og fryse. Det er 750 divideret med 60, fordi der er 60 sekunder på et minut. Det giver 12,5, det vil sige 12,5 minut. Det er den tid, det vil tage at tage de her 750 billeder. Men hvem gider at stå med et stopur og fingeren på din shutterbutton 750 gange med nøjagtigt et sekunds mellemrum? Ja, jeg gider ikke. Så hvad gør vi så i stedet for? Nogle kameraer, de kan finde ud af det her helt af sig selv. Det ved jeg ikke engang, om mine kan, for jeg bruger en remote trigger til det. Jeg har denne her fra Hennel. Den hedder GigaT Pro 2. Den findes både til Canon og til Nikon, og garanteret også til andre mærker. Den her er til Canon. Der er en modtager, som du placerer på for eksempel din hot shoe på kameraet. Og så en ledning ned til din trigger indgang. Så den skal sidde på kameraet. Så har jeg så fjernbetjeningen. Den har en mulighed for at blive programmeret til at for eksempel tage et billede i sekundet i så og så lang tid, eller så og så mange eksponeringer. Det vil sige, jeg programmerer denne her, trykker på play-knappen, og så sætter jeg mig ned og venter 12,5 minut. Så har jeg mine 750 billeder. Og hvordan
vi så får lavet dem om til en video. Det tager vi indenfor i varmen, fordi det er en lille smule køligt her udenfor. En ting, jeg lige glemte at sige, det er, at jeg bruger selvfølgelig min Hoodman Hoodloop, når nu vi er udendørs. Det er jeg selvfølgelig nødt til. Og jo, en ting, I også lige skal huske. Brug sandsække. For ved I hvad, når I står i blæsevejr, så vælter lortet, eller også så bliver det røst. Sandsække. Nå, nu har jeg fået den her indstillet. Min fjernbetjening satte den til, at den skal køre 1 sekund delay i 12,5 minutter. Min kamera. Det er sat til, at det skal skyde blende 10, ISO 100 på en 125 del sekund. Så nu starter vi den. Kører hen på min interval, og så sætter vi den i gang. Og den kører. Og imens den kører, jamen, så kan vi jo sætte os ned og drikke en kop kaffe, eller hvad vi nu har lyst til. Nu er vi så kommet indenfor, og jeg har fået smidt alle billederne ind på computeren, og dem skal vi selvfølgelig kigge på. Men jeg vil lige opsummere, eller gennemgå, hvad er det for et flow, vi skal igennem, når vi skal lave vores timelapse-video. Step 1. Importer alle dine billeder til computeren. Jeg bruger selv Lightroom, fordi det er bare det fedeste software til at håndtere mine billeder. Men om du så bruger iPhoto, eller om du bruger Aperture, eller hvad du end bruger, det styrer du helt selv. Jeg bruger Lightroom, fordi det giver mig nogle muligheder, som andre stykker software ikke giver mig. Og så er det måske, fordi jeg er vant til det. Når du har fået dine billeder ind, så start allerførst med at navngive dem, så de hedder det samme, og så et fortløbende nummer fra 1 til, i det her tilfælde, 750. Det er ret vigtigt, for det kommer vi tilbage til. Det næste, du skal gøre, det er at kigge på dine billeder og finde ud af, hvilke justeringer skal jeg lave, det vil sige, redigere dine billeder. Du behøver selvfølgelig ikke sidde og redigere 750 billeder, eller 1500 billeder, eller hvor mange det nu er, du har taget. Rediger det første billede. Når du er klar på, hvad det er for nogle indstillinger, der skal justeres på, så kopierer du alle indstillingerne til alle de andre billeder. Det er i hvert fald det, man gør i Lightroom. Det næste, jeg har gjort, det er, at jeg cropper mine billeder, så de passer til 16:9-formatet, det vil sige i 1080p. Det vil sige 1920 pixel i bredden og 1080 pixel i højden. Det sparer mig en masse tid i videoredigeringen efterfølgende, at den ikke også skal til at resize osv. Jeg cropper direkte i Lightroom, så jeg har den rigtige størrelse. Det næste step, det er, at du skal eksportere dine billeder. Det vil sige, alle de justeringer, du har lavet, f.eks. i Lightroom, dem skal du selvfølgelig apply til dine billeder, til alle dine filer. Det vil sige, at du eksporterer dem. Jeg har valgt at eksportere dem som JPEG. Det giver rimelig god mening. Og de ligger så i en separat folder på min disk. Det næste step, som jeg har skrevet ned her, det er, at jeg bruger Premiere Pro, Adobe's Premiere Pro, til at lave den her timelapse-video i. Du kan bruge mange andre stykker software. Jeg har faktisk skrevet nogen ned her. Du kan bruge iMovie, Premiere Pro, som jeg bruger. Lightroom har faktisk en slideshow-funktion, som kan gøre noget af det samme. Og der findes en masse andet software, både betalt software og freeware. Prøv lige at google det. Bare google efter timelapse software. Så vil du finde en masse forskellige ting. Når du bruger Premiere Pro, så er det rigtig, rigtig nemt. Hvis du bare vil have et billede per frame i din video. Du går simpelthen ind og vælger det første billede i den folder, hvor du har alle billederne liggende. Tjekker af, det her skal importeres som en billedsekvens. Og så laver den selv en sekvens af alle billederne. Det virker måske lidt forvirrende. Tag det roligt. Jeg viser dig det
på computeren, så du ikke er i tvivl om, hvad det er, du skal gøre. Så er du faktisk klar. Så kan du se din timelapse-video. Men den skal selvfølgelig også eksporteres til et eller andet format, som du nu har brug for. Hvad du vælger at gøre der, det er fuldstændig op til dig. Jeg kan lige vise dig, hvordan jeg eksporterer til et format, som jeg bruger på YouTube. Det er det samme, som jeg bruger til Foto-TV. Og så har du din færdige video. Men det er en masse step, vi skal igennem, og det tager lidt tid, men jeg skal nok sørge for at forklare så meget som muligt undervejs, så du kan se det. Men lad os starte med at kigge på alle billederne. Her har jeg så alle mine billeder importeret i Lightroom, og der er jo altså der er mange. Den skal lige have mulighed for at hente alle de her previews. Der er, som du kan se hernede, 693 billeder. Det vil sige, at det er ikke alle sammen, der jeg har bibeholdt, fordi som sagt, de første af dem, de var altså rystet. Sådan kan det jo gå, når man går hen over et bølgetag, sådan et bliktag, det giver så lidt. Som sagt, vi har importeret billederne, og så skal vi til at kigge på, hvad skal vi gøre ved eller for at redigere det. Så jeg kigger på det første billede og går over i mit develop-modul. Og umiddelbart så ser det jo egentlig pænt nok ud. Men jeg skal lige allerførst croppe til den rigtige størrelse, så ved jeg ligesom, hvad jeg har med at gøre. Så jeg vælger at sige crop, og så tager jeg et format her, der passer til 16:9. Hvis du ikke har det, så går du ned og siger enter custom, og så kan du simpelthen bare taste enten 16:9 eller 1920x1080. Det er jo bare et størrelsesforhold, så du kan i og for sig skrive hvad som helst, så længe det er det forhold, som du nu engang har brug for. Trykker OK, og med det samme kan du se, så har den rettet min frame til. Jeg vil egentlig gerne have en lille smule mere af bunden i billedet med, fordi jeg ved, at der sker et eller andet hernede med det her tørrestativ. Det drejer lidt rundt i vinden, så det vil jeg egentlig gerne have med. Så jeg vælger min crop der og trykker Enter. Nu har jeg så allerede gjort det. Det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg skal ind og lige lave en lens correction. Det gør jeg altid, uanset hvad jeg har taget billeder til. Så det gør vi også her. Og det ændrer en lille smule på den vignet, som der ofte kommer fra en linse. Og så får den lige rettet billedet den smule ud, som det nu engang skal. Sådan der. På det her billede, jamen, hvad vil jeg gøre? Hvad vil jeg gøre? Det første, jeg nok vil gøre, det er at lade bunden her med husen. Det vil jeg gerne lyse en lille smule. Jeg synes, det er lidt for mørkt. Så jeg går op og vælger mit graduated filter. Sætter min exposure til, jeg vil ikke starte med at sætte den cirka en blænde højere, end den egentlig burde være. Og så tager vi simpelthen og klikker og trækker opad. Så får vi sådan en pæn overgang her. Og jeg tror, vi skal lade den stoppe deromkring. Sådan noget i den stil der. Når nu vi har valgt vores område, så kan vi altid gå over og skrue på parametrene. Vi kan gøre det meget lyst, eller vi kan gøre det meget mørkt, eller hvad vi nu har lyst til. I det her tilfælde, der tror jeg, vi skal havne omkring der. En og en tredjedel blinde over den eksponering, der egentlig er foretaget. Og vi trykker close. Med næsten alle billeder, man tager, så skal den lige have lidt ekstra kontrast og lige justeres en lille smule. Så det gør vi også her. Vi giver den lige en lille smule ekstra kontrast, lige for at pumpe helt billedet en lille smule. Giv lidt mere, lidt mere kant og lidt mere definition. Ellers, hvad vil jeg gøre? Resten det ser egentlig meget pænt ud. Det kan være, at vi lige skal gå ind og give den en ekstra tand på saturation, lige for at få det en lille smule mere blåt i himlen. Det synes jeg er pænt. Når nu det er en pæn blå himmel, som det var for et par dage siden, og de her pæne hvide lammeskyer, så må der gerne lige være lidt ekstra knald på farverne. Derudover så tror jeg ikke, jeg vil gøre så forfærdeligt meget ved det her billede. Jeg synes, det ser pænt nok ud, som det er. Så det vi skal gøre, det er selvfølgelig, at vi skal have kopieret de indstillinger eller de ændringer, vi har lavet på det her billede, skal vi kopiere til alle de andre billeder.
Det kan man gøre på et par forskellige måder. Måden jeg vælger at gøre det på, det er at bruge synk-funktionen i Lightroom. Og det er det samme om det er Lightroom 3 eller 4. Så jeg går herned på min filmstrip, hvor jeg har alle mine billeder, trykker Command A for at markere dem alle sammen. Som du kan se, måske det første billede, det er en lille smule mere markeret eller lidt lysere end de andre. Det vil sige, det er det billede, der er mit udgangspunkt. Så går jeg over og trykker på synk-knappen. Og jeg vil egentlig gerne, normalt så fjerner jeg alle de her afkrydsninger og tilføjer så dem, som jeg egentlig gerne vil kopiere. Men i det her tilfælde, der er det alle sammen, jeg vil have med. Det vil sige også min crop. Det vil jeg simpelthen gøre. Fordi så er jeg sikker på, at min frame den er rigtig på alle billederne. Det vil se lidt åndsvældt ud, hvis det er cropped forskelligt. Men jeg trykker på Synchronize, og så går den ellers i gang med at apply alle de her indstillinger til alle billederne. Det tager lige et øjeblik, men heldigvis ikke frygtelig lang tid. Sådan der. Så blev det klaret. Jeg trykker på G for at gå tilbage til Grid View i mit library, og så har vi så alle billederne herude. Og som du kan se, jeg kan ikke huske, om jeg sagde det udenfor, men mine billeder de er taget på en 125-del sekund, blende 10, ISO 100, og så på 24 mm på min 2470. Men her har jeg mine billeder. Så langt, så godt. Nu skal jeg så eksportere dem. Og det, jeg vælger at gøre, det er, at jeg højreklikker og vælger export. Og jeg har en masse forskellige presets, men jeg går bare op og vælger export. Så får jeg min dialogboks op og kan vælge, hvor jeg gerne vil have min billede hen. Så jeg vælger en specifik folder. Jeg vælger her, choose. Og jeg tror, jeg smider dem i på mit skrivebord. Der har jeg en folder, som det vil kunne ligge i meget passende. Jeg laver en ny en her og kalder den LR Export. Sådan der. Og trykker choose. Det jeg så vil gøre, jeg gider ikke at tilføje dem til kataloget, de skal heller ikke i en underfolder. Rename dem, det behøver jeg ikke, fordi jeg har allerede givet dem det samme navn. Jeg kan lige vise bagefter, det kan vi faktisk gøre med det samme. For at give alle dine billeder det samme navn, så sørg for, at de alle sammen er markeret. Så går du op i menuen under Library, og så vælger du Rename Photos. Og så tager du simpelthen og klikker Edit. Så kan du give den et navn. Vi kan jo sådan set godt rename den. Vi kan bare kalde den for TL, for timelapse. Og så vælger du så image, eller total, eller hvad du nu vil. Image, den er meget god. Og så vælger du, hvor mange cifre den skal have. Jeg vælger 3 cifre, fordi jeg ved, jeg ryger ikke over 100, eller over 1000. Og så trykker vi done og OK. Og så vil du se, at den går i gang med at omdøbe alle mine billeder. Sådan der. Så nu hedder de TL underscore, og så et forløbende nummer. Og det er vigtigt. Tilbage til vores eksport. Der, sådan der. Og Lightroom, den husker heldigvis det, vi indtastede før. Så vi behøver ikke at rename. Og nede under settings, der eksporterer vi som JPEG. I kvaliteten sætter vi til 100. sRGB, det er fint nok til det her. Så skal vi resize, og så tager vi på den lange led og sætter den til 1920 pixel. Så ved vi, at den passer til det, der hedder 16:9 formatet, og at det er det, vi skal bruge til fuld HD-opløsning. Så 1920 pixel på den lange led, så finder den selv ud af at croppe på den anden led, eller resize på den anden led. Almindelig sharpen for screen, det er fint. Ikke noget copyright, ikke noget vandmærke, og ikke nogen post-processing. Så trykker vi på export, og det tager altså lige lidt tid. Vi sætter den i gang her, og så går den i gang med at prepare den her eksport. Og det behøver du ikke at kigge på, så vi sætter lige tiden lidt op, indtil at den er færdig med det her. Så blev den færdig med at eksportere alle de her filer, og vi kan jo lige gå over i vores Finder og se her. Det er katalog, hvor jeg eksporterede dem til, LR Export. Der ligger de så her alle sammen. Alle i det her tilfælde 693 billeder, tror jeg, det er, vi er kommet til. Og hvis vi prøver at tage vores info på den,
så kan vi også se her, størrelsen, den er 1920x1080, så det er den rigtige størrelse til en HD-video. Nu skal vi så over til Premiere Pro, fordi det nu engang er det, jeg har valgt at bruge til at lave min video med. Så skal lige have den startet op her. Den skal altid loade en frygtelig masse ting for at komme i gang. Men den er lige ved at være der. Sådan der. Og så kommer den med et vindue der. Så kan vi sige nyt projekt. Og vi vælger, hvor den skal ligge henad. Jeg har valgt, at den skal ligge på mit skrivebord i et katalog, der hedder Premiere Pro. Og så kan vi så kalde den her gang, vi kan kalde den timelapse. Og tryk OK. Så vælger vi et format, vi gerne vil benytte. Og her under AVCHD 1080p har vi 25. Det står så for 25 billeder i sekundet. Og det er jo det, som vi netop havde regnet os frem til fra starten af, at vi ville bruge. Så det er det her format, vi vælger. Sekvensen behøver vi ikke give noget navn lige nu. Og trykker OK. Nu har vi så vores skærm fremme. Hele vores arbejdsområde. Og det eneste, vi skal gøre nu, det er herovre i det her område, hvor du har dit projekt, og du har dine ressourcer. Du dobbeltklikker, så åbner den en import-dialogboks. Så navigerer vi hen til, hvor vi har alle vores billeder liggende. Og her er det så, at det er så vigtigt, at du har nummereret dine billeder, og det skal være fortløbende numre. Og det er kun være de billeder, der ligger i den folder, vi vælger fra. Det eneste, vi skal gøre, det er at vælge det første billede. Så går vi herned, hvor der står Numbered Stills, og sætter et kryds, eller et flueben. Undskyld. Så ved Premiere Pro, at den skal tage alle de filer, der ligger herinde, og bruge dem i den rækkefølge, som de ligger i. Så vi trykker på Open, der går et øjeblik, og herover der har vi så en færdig filmstrip. Den kan vi simpelthen tage og trække ned på vores tidslinje. Og hvis vi vil se et preview, det kan vi se herover, så trykker vi simpelthen på mellemrum. Og skal lige tænke en lille smule, og så går den simpelthen i gang med at generere videoen. I hvert fald i en preview mode. Hvis nu det var alt vi ville, så kan vi eksportere den nu som en MP4 for eksempel, som er fuldstændig klar til at uploade til YouTube. Men vi kan også gøre nogle andre ting ved den. Helt kort, så vil jeg nok lige gå ind og ændre størrelsen en lille smule, for at komme inden for de her sikkerhedsmarginer. Så ved at gribe fat i et af hjørnerne, så kan vi få den her dobbeltpil frem til at ændre størrelsen, hvor vi ser, om jeg overhovedet kan fange den her. Og hvis vi samtidig holder vores alt nede, så vil den resize ind mod midten. Og så kan vi lige kravle sådan inden for vores sikkerhedsrammer. Sådan der. Det er egentlig det. Det er det. Det sidste, vi mangler at gøre, det er at eksportere den. Så vi går ud og vælger her File. Nu er det vigtigt, at vi faktisk har fokus. Du kan se lige nu, der har vi fokus op i vores programvindue. Der er sådan en gul streg rundt om. Hvis vi flytter ned og trykker i vores sekvensvindue, så kan vi gå op og vælge File, Export, Media. Vi kan også bruge genvejstasten Command M. Vi har vores eksportvindue, og vi vil gerne eksportere the entire sequence. Sådan der. Formatet, det er en rigtig god idé at bruge H264 for eksempel, men ellers så ligger der en masse forskellige. Jeg bruger altid H264. Så har jeg lavet et preset til 16:9. Men ellers kan du gå ned og vælge en af de forskellige, der ligger for eksempel til YouTube widescreen i HD og i standard definition osv. Det eneste du behøver at gøre, det er for eksempel at vælge, du vil gerne have en YouTube video widescreen HD. Sådan der. Du kan så enten vælge at bruge køsystemet i Premiere Pro, eller du kan bare eksportere den. I det tilfælde, der sætter vi den bare til at eksportere. Trykker på export. Og så går den i gang. Og som du kan se, så tager det altså noget tid. Det gider vi ikke at sidde og vente på, fordi jeg har faktisk allerede lavet den. Så vi trykker lige cancel her.
Og du skal selvfølgelig have lov til at se det færdige resultat, som jeg har liggende. Og det kommer her. Det var det. Det var den timelapse video, som jeg optog for 2 dage siden og har redigeret i dag og sat sammen fra alle de her 750 billeder, som egentlig var 693, men det snakker vi ikke mere om. Det har ikke nogen betydning. Du har været med fra start til slut og lært at bruge en remote timer. Vi har brugt vores Hootloop, vi har brugt Lightroom, vi har brugt Premiere Pro. Hvad du vælger at bruge software, det er fuldstændig op til dig. Det er dit valg. Jeg har benyttet de her 2 stykker software, fordi jeg synes, de gør det rigtig godt, og de gør det på en nem måde. Så jeg ikke behøver at lave en masse hul om hej for at få det her klaret. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at se nogle af de videoer, timelapse-videoer, som du har lavet. Ikke alle dem, som der findes fra alle mulige forskellige folk på nettet, men dem, du har lavet. Så smid en kommentar enten på bloggen her, på keldbensen.dk/blog, eller på vores Facebook-side. Yes, der er kommet en Facebook-side. Prøv en gang at søge efter FotoTV. Der er også i bloggen på keldbensen.dk/blog, der er også et link direkte ind til Facebook-siden. Smid et link der, smid videoen direkte derind i, lad alle andre se den. Det synes jeg kunne være rigtig, rigtig sjovt. Jeg tror, det var det. Vi har været hele vejen rundt om processen, så nu er det op til dig. Lav nogle timelapse-videoer. De behøver ikke at være lange for at være interessante, og der findes masser af ting, man kan lave dem med. Det var det for i dag. Udsendelsen er slut. Tiden er gået. Kan I have det godt? Hej hej.